og velkommen tilbage til Why Not We Dare. Yes. Ja, som I kan se, så har vi fundet en ny variant af Van Holtens Pickles. Den her hedder Garlic Joe. Og hvis I er derude, hvad der følger med derude, kan huske de andre vi prøvede, det var Hot Mama. Ja, Hot Mama. Hot Mama, ja, og de er... Ja. De er specielle at tykke på. De er meget specielle. Ja. Og de kommer i en pose. Ja, igen. De gør de alle sammen. Det er weird. Ja, så jeg har lidt at prøve. Ja. Sidste gang, der drak vi noget af det væske der. Det har vi valgt fra. Ja. Det var ikke så lækkert. Nej. Men ja. Skal vi bare dive into it, eller? Skal vi Ja, det? lad os det. Vi kan jo prøve at åbne og se, om den lugter af zesty garlic pickle. Og det dufter godt. Den har lagt længe. Den har lagt Det er længe. gul, den her. Ej, Den er meget cool. det er en ordentlig fætter. Hold da magle. Jeg stiller lige det væske her. Jeg tror, mit hul det er for stort. Nej, jeg føler det for lille. Ej, og nu ikke tage det ud af kontekst, ikke? Det er godt, jeg ikke skal trykke den ud, da. Jeg kan se, at jeg har været heldig her i størrelsen. Ja. Ja, frø. Jamen, Hvad gør vi af det hele muligheden? tager hele lort. Ja. Se, der kommer allerede kræg hernede til det. Ja, sådan det. Ja, okay. Jamen, det er jo vel bare at... Skal vi Og gå- Dive in. bite into it? Ej, prøv at se lige... Det er fandme en tynd fed på den fede måde for med den der. Ej, Min den er ret så diskret. Ja. Ej, den er helt Måske den også er delikat. Nå. Nå, jamen, velbekomme. Velkommen, ja. Cheers. Smager i hvert fald videre. Ja, det skal jeg love på. Det smager godt. Lidt for meget salt. Det smager godt. Og undskyld knallertlarmen derude. Vi sidder udenfor. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Øj. Det blev bare ikke min ting, det her. Nej. Hvordan er din? Den er fast, og den er saftig. Den smager faktisk godt. Den er helt blød. Min, den er juicy og squishy. Ja. Nej. Det blev jo ikke min ting, det her. Ja, nu var sådan en lille en. Om lige kunne haps. Det er fordi, de er så bibgrænte. Ja, Fortryder du, vi har sagt det hele? det gør jeg Ej, faktisk. kom nu. Nej, den løber bare ud af den. Jeg tykker, den squirter lige i munden på mig. Hvilket under normale omstændigheder er godt nok. Hvad? Hold op. Du fik sådan en lille en. Den var tynd og lang i forhold til vores. Ej, det regner bare ud af den. Nej, Men der er for meget salt. det er der. Jamen, velkommen ind. Tak. Vi er jo vant til at have agurker i munden. Hvad er der med din det tunge? færdigt. Prøv at se din tunge. Er den grøn? Ja. Du kan godt flyve væk, Kræ. Ej, Det bliver ikke min ting, det her. flyve væk. Jeg synes, det smager godt. Det var godt lide. Det er for meget. For så gul den er, mand. Prøv at vise det. Det er godt nok at se det.
så sidder jeg og putter i munden. Det er jo ikke en agurk. En gurke. Alt for salt. Nej. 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 Nu begynder at vokse i munden på mig. Ja. Det er altid noget, det er en agurk, ikke noget andet, for sådan en erektion, den gider man sgu ikke have. Nej, jeg må hellere være med at sige. Det er ikke helt sturet. Det er jo min tallerken, mand. Hvor meget er der i? Det er så 3 ting, jeg ikke skal sige. Ej, Det bliver ikke bedre. Det er ikke min kop te, det her. Det kan jeg lige så godt sige derude. Havde det været en lille festen cornichon eller en... Ja, en syltet drueagurk. Herregud. Men det her... Det er fandme for meget. Hvorfor skal det være så gult? Jeg ved ikke. Jeg vil bare have en pure agurk. Skal vi? Skål, Ja. I to. Det er jo... Prøv at vise din tallerken, hvor gult det saft der er. Nej. Ej. Det er satme for meget. Men. Hvis vi skal rate den, og vi har standard normalt syltet agurk, Ja. Så er den rated heck no. Jeg vil sige, at den er rated, den smager super godt. Hvad? Ja, jeg kan godt lide den. Jeg kunne rigtig godt lide den. Sorry. I forhold til normalt syltelag, der er alt for meget salt i. Alt for meget. Ja, jeg er rigtig meget salt i, det er rigtigt nok. Men det er faktisk med, så gør det utroligt lækkert Nej. sammen med det sprøde og det bløde Nej. i agurken. Sprøde? Hvor er det søde henne? Der er ikke noget Du sødt i har den. ikke noget sødt, du har Hvor er noget... det, hvor er det sprøde henne? Ja, det var i hvert fald i min agurk. Hvor er umami henne? I har noget surt, Ikke. I har noget salt, der bliver blandet sammen med... For min agurk, det er sprøde. Altså, jeg synes, Du fik sådan en lille fejst, sådan en lille spænst i en. en anden gang, så bytter vi bare, hvis I vil have, at jeg skal have en anden. Du kan... Hvis det skulle være. Det er jo tilfældighedernes spil. Men jeg vil sige, hvis man har en almindelig syltet drueagurk, hvilket jeg jo normalvis godt kan lide, så er den her nede på en 2'er i forhold til. En 2'er, det vil jeg ikke engang give den. Jeg tror, jeg er oppe Den på skal have lidt credit, men del med ikke særlig meget. Jeg er mellem 7 og 8. Jeg kan virkelig godt lide den. For især. Sorry. Jamen, det er helt fair. Det er Ja, helt i orden. det er helt i orden. Jeg synes, det smager godt. Det blev bare ikke Altså, min ting, den her. Mig og Stefan er ved at være vant til at have et weird indslag med, så værsgo. Here it is, Vicky. Ja. Jeg tager den gerne. Og som sagt, vi tager ikke en shot af det der vand i dag. Nej, Nej. der var nok af det skide væske inde i. Ja. Du gør det ikke. Ej, stop, du drikker ikke det hele. Stop. Hold op. Fond. Så må jeg ikke mere. Ej, det er ulækkert. Jeg synes stadigvæk, det smager. Jeg er måske lidt anderledes. Lidt. Men jeg synes, det smager godt. Så jeg er derude. Det bliver simpelthen en smag og behagssag. Nogen kan ikke lide det. Det er ikke min ting, Andre der. bryder sig godt om det. Og så er der nogen, der bare er mærkelige. Jeg tager den gerne. Jeg har brede skuldre. Det der, det blev sgu ikke min ting der. Men
Hvis I kan lide at se, hvad vi nu engang lægger op i ny og næ, så gå endelig ind og giv vores video et like, og subscribe gerne på vores kanal. Det koster gratis. Og det er den bedste pris i hele byen. Det er det. Og... Hvad var der mere? Like, subscribe og del for det. Del. Ja, del. Del, for guds skyld. Alt, hvad I kan. Men vi har lige en lille ting. Vi har da faktisk en lille teaser. En lille teaser. Jeg henter den lige. Der er faktisk 2 teaser. Nej, det behøver det ikke. Behøver det? Det bliver pænt hot i hvert fald. Det bliver stærkt. Så de får lov til at se, hvad så se med derude. Det bliver pænt stærkt. Og glæd jer til en af de næste videoer. Ja. For det bliver damn hot. Det bliver... Og indtil da, så ses vi derude. Hygge jer. Ha' en god weekend. Vi ses. Hej. Hej. Så spiller du den bare.